Jeg vil snakke om covid, som er en eller anden sygdom, der spredte sig her i Danmark for noget tid siden. Og så vil jeg snakke om den del af covid-epidemien, der har at gøre med heterogenitet, og hvad det betød for den måde, vi tænkte på. Så her der viser jeg en epidemi i praksis fra et papir, og der beskrev et epidemi i et telefoncenter i Korea. Og man kan se her, det er planen fra telefoncenteret, og der er den ene halvdel deroppe, hvor der sidder en hel masse mennesker. Der er en hel masse blå stole, og det var folk, der blev inficeret. Og så var der ikke ret mange, der blev inficeret i naborummet. Man kan følge over tid, hvordan den her infektion spredte sig. Der var først en person, der er blå. De gule er andre steder i bygningen. En person, der er blå den 25. februar, så går der 5 dage, så er der sådan plus minus nogle dage. Så er der 8 personer, der er inficeret, og så går der yderligere 5 dage, og så er der 68 personer, der er inficeret. Så vi har en eksponentiel vækst, 1, 8, 65. Det vil man kalde et R0 på 8 i den her situation. Og det er hvad der sker, når man putter noget ind, der vokser eksponentielt. Det går temmelig hurtigt. Og det her tal 8, det er selvfølgelig vigtigt, bortset fra, at det viser sig at være lidt mindre, når vi ikke lige sidder så tæt på hinanden. Udover det, så en vigtig information, vi lærte ud fra det papir, var, at de der blev inficeret, de smittede kun i 17% af tilfældene deres koner. Så der er relativt mange af dem, der ikke smittede. Det her det er for den gamle covid, vi er tilbage i 2020. Og så vil jeg lige sådan skitsere, I har måske nok i virkeligheden, jeg ved godt, hvad det her er, men altså det er den der SIR-model, som alle snakker om, og jeg vil bare udtrykke, at det er lidt matematik, som man putter på. De basale ting, som der indeholder her, det indeholder en 1,864, altså en R0 på et eller andet tal, som er amplifikationsraten af sygdommen, som vi går fra generation til generation. Udover det, så er der en tidsskala for, hvor lang tid det tager at gå fra generation til generation. Og den er cirka 5 dage for covid. Så det er en tidsskala. Og de to parametre, det er to parametre, det er de vigtigste parametre, der indgår i al modellering. Og det putter man sammen til en lille differentialligning i den såkaldte SIR-model, hvor man går fra susceptible til infected, og infected, den kan møde, når en infected person møder en S-person, så bliver den også inficeret. Men på et eller andet tidspunkt bliver den effektede person bliver flyttet væk fra den der rolle der og recover, eller noget, der er værre. Og det skriver man op som en lille ligning, som jeg ikke vil gå synderlig ind i. Det er helt klassisk, men det er det letteste, man overhovedet kan skrive op. Mange gange, man siger, at I-personen møder en S-person, så hvis vi skriver det op som koncentrationer, så er chancen for, at der sker sådan et møde, det er produktet af to tætheder, og så er der nogle to parametre, der er en beta og en gamma parameter, som kan oversættes til R0 og tid. Det er de to parametre, der er. Så er der nogle, ja, så skal man jo tænke, det kommer altså senere til, at det her, når snart man skriver sådan en ligning op, så får man sådan en rimelig ting at snakke om, og det er den, man, det er basalt set at sige, at tingene vokser eksponentielt med en eller anden applikationsfaktor over en eller anden tid. Så har den yderligere den egenskab, at på et eller andet tidspunkt, så fjerner man alle S'erne og flytter dem over i R'en. Og så stopper man epidemien. Og det var alt det, man snakkede om herd immunity. At det sker, hvis man i øvrigt bliver flyttet over i R'en. Og det var så måske det, der nok ikke skete helt så meget i virkeligheden. Og vi havde faktisk ikke været så godt kørende, fordi at folk, de er godt nok, de bliver flyttet over til R, men så kan de måske også flyttes tilbage til S'eren igen. Og det indeholder den ligning ikke. Så herd immunity-tingen blev diluted lidt efterhånden, men så kom der andre ting, der hjalp os. Så gammeldags covid, den havde ikke en R0 på 8. Man målte den sådan afhængig af, hvor vi kiggede hen i verden, så målte man den til sådan mellem 2 og 4. Den varierede meget. Det er ikke den der R0-ting, det er ikke en naturkonstant, der hænger på covid. Den hænger på samspillet mellem os og covid. Og den er forskellig i Spanien og Japan. Vækstraten i Japan på sygdommen
var 10% om dagen, og i Spanien var den 35% om dagen. Så oplagt, at det var et andet vækstmedie for covid at være i Spanien end i Japan. Så der var store variationer mellem kulturer her. Og det er en af de ting, man kan spekulere over, som jeg også har tænkt over. Det er der ikke så meget, når man kigger på influenza for eksempel. Den spreder sig nogenlunde fint og udmærket med en R0 på omkring 1,4 de fleste steder. En anden proces, som egentlig svarer til det her, bare for at illustrere, er, at vi kender godt de her kædereaktioner 1, 3, 9. Det er kernereaktioner. Det er klassisk atombombe. Man putter en neutron ind, den rammer en urankerne. Urankernen den henfalder til et eller andet og udsender 3 neutroner, som så kan ramme ind i 3 andre urankerner. Og så hvis man putter tilstrækkeligt meget uran sammen, så vil alle neutronerne blive fanget af andre urankerner, og så har man en R0 på 3. Og så får man det, man ser nede til højre, og så virker det. Og tidsskalingen er bare noget hurtigere end for covid. Det tager ikke ret lang tid at bevæge sig. De sådan 10 cm eller 5-10 cm, der er mean free pass for en neutron, der kommer ud af de her reaktioner. Så det går hurtigt. Så, nu kommer jeg så til hvad vi tænkte over, specielt i den her sygdom, og det var, at vi er ikke alle sammen lige. Og det er der en hel masse indikation på, og vi har fået flere og flere tal på det, som tiden er skrevet frem. Men oprindeligt så var det anekdoten, der var en masse historier om en enkelt person, der smittede en masse personer. Og der har jeg skrevet sådan nogle af dem op. Men typisk sådan en enkelt person, der måske smittede 20, 30, 40, 50 personer. Hist og pist i forskellige ting. Og det er meget en diskussion, det er stadigvæk en diskussion, om det her, det var opportunity, eller det var individuality. Og det er ikke settled. Men jeg følger, at det er individuality, og det vil jeg argumentere for. En af de ting, der årsagen til, at jeg tror på, at det ligger ret meget hos personen, er det der 17%, at man ret ofte ikke smitter sin kone, når man får det. Det er relativt sjældent, og jeg går ud fra, at folk rundt omkring i verden er nogenlunde gode venner i almindelighed. Og så er det egentlig ret bemærkelsesværdigt, at den ikke smittede mere derhjemme. I Danmark var det 20%, der er smittet. Der er altså ikke for nummer 2. Der er 2 parforhold ud, og det kunne man se på, så kunne man se, hvor ofte den blev transmitteret. Det var 20%. Så den her heterogenitet, den tager mange former. Som jeg sagde, der var nogen, og det har vi også undersøgt, der sådan har et billede af, at vi bevæger os i meget forskellige sociale rum. Så der er nogen, der går sammen med mange mennesker, og der er nogen, der ikke gør det. Og derfor er der nogen, der spreder meget mere. Og det er en mulig model, og det skal man tænke over, og det er en mulighed. I den anden ende, så er der et til datapunkt, som vi fandt for ganske nylig i PNAS, hvor de publicerede, at de havde taget 1400 patienter og havde målt deres virusload, og så fik de den der fordeling der, som ligner sådan en Gauss-fordeling. Men det er en Gauss-fordeling på logaritmisk x-akse, og det betyder, at den er enormt bred. Den er sådan, så 2% af patienterne står for 90% af de virus, man måler i de her patienter. Så der er en enorm forskel på, hvad folk har af virusload. Og det er sådan. Jo, der er antallet af virus per milliliter, når man måler ved PCR-test. Så tager man scrap, og så måler man det, man kalder CT-tallet. Det er, hvor mange gange man skal amplificere det her, man har taget ud, før man kan se et signal. Og det kan man oversætte direkte til, hvor mange der var oprindeligt. Og det er sådan en CT-tallet, som man muligvis har læst om i avisen, det er logaritmen med base 2 til virusload. En passende enhed. Så det er stort set fordelingen af CT-tal. Og så er der forskellige grunde til, at den er så inhomogen. En ting er jo selvfølgelig, at vi måler
på forskellige tidspunkter de forskellige patienter, men selvom man kompenserer for det og siger, at vi kun tager den øverste femtedel, så siger man, måske er der 5 dage, man er infektion, jamen så tager vi den dag, der er mest infekteret, så tager man den øverste femtedel af dem her, så får man stadigvæk, at 10% af SARS-CoV-patienterne på deres mest infektiøse dag står for 90% af virusloaden. Så den er så bred, den her fordeling, så det er svært at komme udenom, at der er meget stor forskel i virusloaden. Og så her i midten, der er noget, vi startede på, fordi vi ligesom er begyndt at tænke over, hvorfor der kunne være den her heterogenitet. Hvor er det egentlig, det sker henne, og hvad er det, der sker inde i os, når vi har en virus? Og der er et stort set, i hvert fald matematisk, modelleringsmæssigt, og egentlig også forståelsesmæssigt, et åbent felt i samspillet mellem virus og vores immunsystem. Virusen kommer ind i os, den spreder sig eksponentielt ind i os med en eller anden vækstrate, som er ganske voldsomt, generationstid på måske 6 timer, og så vokser det her voldsomt. Men den tipper ikke, når den har slået alle vores celler ihjel, fordi det, når vi har maksimum virusload, så har vi det egentlig stadigvæk ret fint. Hvis den har slået alle vores celler ihjel, så var vi døde. Det gør den ikke. Den tipper, fordi at immunsystemet spiller ind. Og det er ikke det adaptive immunsystem, der spiller ind, det er det innate immunsystem. Og det vil sige, at det er noget, vi alle sammen bærer rundt på hele tiden, og det begynder at spille ind der efter nogle dage. Og er formentlig det, der dominerer selve toppen. Det dominerer smitte. Det dominerer vores den periode, hvor vi smitter. Det adaptive, det kommer meget senere. Det kommer faktisk på dag 10. Man kunne se det på, hvor lang tid det tager, når man tager en vaccine, og så begynder det at komme ind på dag 10, cirka. 12, så virker vaccinen ret godt. Så det er den tid, det tager at lære ens celler at respondere på den her covid. Så det adaptive betyder faktisk ikke ret meget for vores sygdomsforløb, men det betyder en hel masse for, at vi skal have sygdom igen. Og adaptive er det, vi træner, når vi tager vacciner. Men her først, så er min pointe, at det er den der idé, jeg forfølger i den her tale, at der er stor forskel på personer. Og den kommer formentlig fra nogle detaljer i vores immunsystem. En ting er med vores immunsystem er for eksempel, at unge mennesker har et hurtigere innate immunsystem end gamle mennesker. Hvorimod det adaptive immunsystem, det er ikke så forskelligt. Bortset fra gamle mennesker har måske mere trænet og har mere af det. Så det ene er, det er måske også derfor, at børn klarer sig så meget bedre. Så det her, det er det, jeg arbejder med. Og så bliver det, og med denne her leg her, når vi snakker om, at der er nogen, der har en helvedes masse virus, og mange, der ikke har så meget, så bliver det meget med, altså hele den her spil med infektion. Men vi bare siger SIR-modellen, så tænker vi ikke på forskel mellem personer. Men det, der sker, det er, at vi skal tænke over, når vi er sammen med nogen, så tager det et vist stykke tid, og så er der en vis infektionschance per tidsenhed. Og det skal vi sætte lidt i system, det her. Fordi nu betyder det lige pludselig noget om, at man kan ikke smitte den samme person mere end én gang. Det regner vi i hvert fald ikke med, det har formentlig ikke så meget mening. Så hvis nu leger lidt med tid og kontakter, så ved vi, at en R0 på 3, som jeg prøver at illustrere her, og vi ved, at infektionsperioden er sådan cirka 5 dage. En R0 på 3, 5 dage, og mennesker, vi er meget sociale, vi er typisk sammen med nogenlunde hele tiden, lad os sige, halvdelen af de 5 dage, halvdelen af den tid, så bliver det 60 timer. Og vi inficerer 3, jamen det vil sige, at det i gennemsnit tager os 20 timers kontakt og inficerer 1. Det vil sige, at chancen for, at man, når man møder en middelperson, der har covid, så skulle chancen være 5% for at blive inficeret. Og var det det rigtige, jamen så behøvede jeg ikke at tænke så meget om de her duration, fordi om jeg møder nogle personer 10 timer, jamen så har jeg 50% chance for at inficere dem. Hvis jeg møder 5 personer hver 1 time, jamen det bliver stort set også 50% chance for at inficere en. Så det gør jeg ikke så meget, jeg løber ikke ind i noget saturation. Så hvis jeg er hernede på en R0 på 3, og ting er fint og homogen, så behøver jeg egentlig ikke tænke så meget over strukturen i, hvem vi møder. Men den grænse er vi ikke i, når,
når verden er, som vi tror, den er. Og det prøver jeg at illustrere her ved at tage en af 0 i stedet for på 3, men fordele den sådan, så der er en, der smitter en hel masse, en, der smitter 25, og 9, der smitter 5, lad os sige. Altså, vi laver det meget, om man så må sige, udemokratisk. Det er bare tal, jeg griber ud af luften i øjeblikket. Jeg vil argumentere bagefter for, at vi kan faktisk måle de her tal på forskellige måder. Men noget i den retning viser sig at være rimeligt. Og at vi kan se, hvis der er 9, der viser inficerer 5, og 1, der er 25, jamen så vil 10 inficere 30, og det er 0 på 3. Så det er en måde at gøre det på. Hvis du ser på det regnestykke, jeg gjorde før, så sagde jeg, at 1 time, hvis det var mild, altså 1 time, der inficerede vi sådan typisk, hvis det var alle sammen var 1, så ville 1 time, men man inficerer, have 5% chance for at inficere 1. Nu vil denne her superspreader, den har lige ganget det her op med 25, så fra 3 til 25, det er stort set en faktor 10, så den kan på en time vil den 50% chance for at inficere 1. Det bliver noget helt andet. Så hvis vedkommende er sammen med en eller anden person en time, så vil den anden person 2 timer, så vil den anden person stort set være inficeret. Og så kan han gå videre til en anden person og smitte vedkommende, og gå videre til en anden person, og i de her 3 dage eller 5 dage, han har til rådighed, kan han nå at smitte en hel masse. Men hvis man begrænser, og det er sådan set, det var vores hovedidé, hvis man begrænser antallet af personer, han går rundt til, jamen så kan han ikke smitte så mange. Så vi skal bare begrænse antallet af personer, han går rundt til. Vi skal ikke begrænse tiden, han tilbringer med dem, fordi han vil alligevel smitte dem. Så det får vi ikke meget ud af. Det er godt nok, at han er social, han skal bare ikke være social med særlig mange, fordi så putter vi en cap på. Det er sådan logikken i mitigation, når der er sådan nogle supershedders. Vi ved ikke, hvem der er supershedder, ellers ville det være meget lettere. Men det har vi ikke nogen chance for at vide, fordi folk her de er smittet lystigt, før de fik symptomer. Så nu skal vi lige tænke på struktur og model, når vi putter lidt mere tal på her. Og det er sådan forskellen på realiteten og SIR-modeller eller compartment-modeller. Så hvis vi nu forestiller os, at vi laver en social struktur, hvor vi har hjem, og vi har skole, og vi har alle mulige netværk, vi arbejder i, jamen hvad der så sker i virkeligheden i SIR-modellerne er, at vi ganger 2 sandsynligheder med hinanden. Og det svarer til, at en person, hver gang vi tager et tidsskridt, hopper hen og møder en ny person og er sammen med den 5 minutter. Så personen han går ud fra sit hjem, og så går han ind i et andet hjem. Og så næste 5 minutter, så hopper han ud igen, og så går han ind i et tredje hjem. Der er ikke nogen grænse for, hvor meget den person møder. Det ligger i selve strukturen af det, man kalder well-mixed, som er SIR-modellernes sådan en her struktur. Hvad vi skal gøre, er selvfølgelig at respektere, at en person, der går så en tur, han går hjem til sin familie igen. Eller går hjem til et eller andet begrænset antal, et begrænset netværk af venner. Og det skal man have med, når vi løber ind i de her saturationseffekter, som kommer helt naturligt, når man er så smitsom, som man har kapacitet til at smitte 50 personer, i stedet for bare nogle få. Og der, det her superspreder, det er bestemt ikke os, der har opfundet det. Det har man tænkt over længe. Faktisk startede man med at tænke over det helt tilbage i HIV, hvor det klart var sociale kontakter, antaget sociale kontakter, der gjorde det. Og det blev formaliseret af Lloyd i Nature 2005. Han foreslog at bruge en gamma-funktion for infektiviteten. Altså i stedet for at sige, at 10% inficerer så og så meget mere end andre. Vi kan også have en måde at parametrisere det, fordi så har man både de 10% som parameter, og hvor meget ratioen i de to ting skal være i infektion, så man har 2 parametre, så gør man det en 1-parameter fordeling. Og nu ved jeg ikke, hvor mange af jer, der sådan, I er nok lidt tekniske i almindelighed, så I kan godt se, at det er en fordeling af en eller anden slags, så en eksponentiel funktion. En eksponentiel funktion, det er sådan noget, sådan en fordeling, der hvis nu det går ned her, på et eller andet med en eller anden skala her, der går ned på en eller anden skala, som er 0, divideret med k, men så, og så er den eksponentiel, men her nede ved 0, når k er tæt ved 0, så får vi en divergens her, og så får vi en eller anden fordeling af denne her type. Så ved små
er chancen for at have lille infektion, der har en hel masse personer heroppe. Der er næsten, eller der er divergent, men mængden, når man integrerer over, er det ikke divergent. Men der er en helvedes masse personer, der ikke smitter. Og så er der, en klump af personer herovre ved en værdi, der ligger på R0, divideret med den der K. Så hvis K er 0,1, så er det for eksempel her, så står der 3 R0, eller så står der 10 gange R0. Så her der er nogle få personer, der smitter meget, og her der er mange personer, der ikke smitter. Det er bare en måde at parametrisere det på, og man gør det i termer af én parameter, der er K. Og den vil vi så gerne måle, den her K. Hvordan skal vi forholde os til den? Og der havde vi, vi er ikke de eneste, der har målt den her. Der har været forskellige metoder til at måle den. Typisk så er de baseret på, at man går ud og finder case-historier og finder ud af, hvor mange har den og den inficeret, hvor mange har den og den inficeret, så prøver man at lægge dem sammen, og så har man et problem med, at man ikke rigtig fanger dem, som smitter få, fordi de er ikke så synlige. Så man skal estimere det på en eller anden måde. Vi gjorde i stedet for det, at vi i sidste år, der havde vi en masse statistik, og hvis I kan huske det, så snakkede man om udbrud her og udbrud der i danske kommuner, og SSI lagde alle de her data ud om, hvor store udbruddene de havde trajektorier. Her har I 5 forskellige kommuner med trajektorier af, hvor mange covid man målte på de forskellige kommuner. Og I ser sådan nogle spiky kurver. Og det fortæller noget om det, de er spiky. Det fortæller noget om, hvor meget en person har smittet andre personer. Og vi ved tidsskalaen, tidsskalaen er 5 dage, og vi antager den her gammafordeling. Jamen, nu kan jeg lige vise jer, hvordan det hele ser ud. Sådan der ser hele... og det her, det var meget et arbejde, der var lavet af Julius Kirkegaard, en postdoc i vores laboratorie. Han kiggede på 99 kommuner i Danmark, og de ser sådan der ud. En hel masse spikes. Og så laver man en lille beskrivelse af, man tager hver tidspunkt, og så ser man, hvor mange der er på det tidspunkt, og så ved man, at 5 dage efter, så vil der være så og så mange inficerede med en eller anden fordeling, og så fitter man, indtil man får det bedst mulige fit til den her historie. Hvorfor en k-værdi skal vi bruge? Og så skal man også lige tænke lidt over, at folk de smitter fra kommune til kommune, så man har også en parameter for det. Og så prøver man at fitte det bedst muligt. Det er sådan lidt teknisk, og det behøves man ikke at gå ind i her. Og overordnet set, så fik vi den fordeling af K dernede, som ligger på den nederste højre plot, som viser, at vi kan sådan fitte de her spikiness-udbrudene i danske kommuner med en K-værdi på 0,1. Måske er den 0,15, måske er den 0,08 eller sådan noget. Og vi har taget højde sådan lidt for noget af testtætheden, men hvad vi ikke har taget højde for i det her fit her, er, at vi kun ser nogle af dataene. Der er nogle, måske har vi kun set halvdelen af dataene, og groft sagt betyder det, at vi tenderer til at overestimere K. Så hvis det er halvdelen af dataene, så bliver K så måske sådan ikke en faktor 2 lavere, men den bliver noget lavere. Til enkelt er der en anden ting, der er også andre ting, vi ikke har taget højde for. Der er forskel på, hvordan den spreder i forskellige subpopulationer i Danmark, fordi folk opfører sig forskelligt. Så der er masser af tekniske ting, hvor man kan gå frem og tilbage, men K på 0,1 er ikke helt ind i skyerne. Og det er det, jeg bruger i det efterfølgende. Og det er vi ikke den eneste, der nåede frem til. Rundt omkring i verden, så har folk nævnt sådan tal fra 0,02 til 0,4. Så der er ret bredt spektrum af, men typisk 0,1 er ikke helt så dårligt. Så her der viser jeg lidt om, hvordan selve spredningsnetværket ser ud ved K lige med 0,1. Det her, der følger vi sådan et spredningsnetværk mellem folk, der er inficeret, og så sejler vi en lille dot for hver inficeret person. Og en K lige med 0,1, der kan man se, at der er nogen, der smitter en hel masse. Og dem, de smitter typisk ikke mere. Men så er der en gang imellem, så smitter de en anden en, så smitter en hel masse, og så spreder sygdommen sig endnu en gang. Så det er en K lige med 0,1. Der er sådan nogle hops, der smitter en hel masse, og så kun hvis de rammer en, som også smitter en hel masse, så fortsætter den. I modsætning til en K lige med 1, som er influenza,
jamen så bliver det sådan meget mere homogent. Alle de smitter sådan cirka nogle stykker, og afhængig af, hvad vi nu implementerer det. Og så prøver jeg at indikere, hvor covid ligger. Vi gætter på 0,1, og det svarer til, at 10% står for 80%. Så det her plot her i midten, det er K, og det der deroppe, hvor stor procentdel af befolkningen er ansvarlig for 80% af de inficerede. Og der er det sådan, at K lige med 0,1 svarer groft sagt til, at 80% at der er 10% inficerer 80%. Og I kan se, SARS og MERS, de ligger også dernede. Ikke helt så slemt som covid. Og grunden til, at de ikke er helt så slemt som covid, er jo formentlig, at i de tilfælde, der fik man symptomer, før man smittede, så der var lidt bedre warning på. Covid har lige vendt de der to ting om, som gør, at folk faktisk ikke ved, at det laver skade. Og så flue, der ligger deroppe, den har man estimeret til at ligge på omkring 1. K lige med 1. Der er 40%, der smitter, der står for 80%. Der, ja. Det er godt nok. Okay. Så nu vil jeg så lave en lille agentbaseret model, der ligesom putter det her ind. Og grunden til, at vi laver en agentbaseret model igen, det var, at folk de løber ind i satureringseffekter. Dem, der er meget inficerer en masse, de er meget sensitive til, om de rent faktisk møder en masse personer. Så det må jeg putte ind i min model, at jeg putter den her cap ind på effektiviteten. Eller på den mulighed opportunity. Så jeg putter folk på et netværk. Det her det er det simpleste netværk, man kan lave. Edwards Reiner-netværk, man tildeler bare folk et eller andet middelantal konnektiviteter fuldstændig tilfældigt. Det er ikke et særligt realistisk netværk, men så let, som man kan så at sige, lave sine beregninger analytisk. Og du kan ikke her identificere andre personer end dem, du møder, og dem, du møder, er defineret med netværket. Og det, der så sker, jamen hvis nu ser på, nu putter vi først, nu er der to plot her, og jeg har ikke den her, det har det samme noget, der kan. Det øverste plot deroppe, der er der ikke superspredning. Vi antager simpelthen, at K er lige med uendelig, vi antager, at det er en delta-funktion, for alle har samme effektivitet. Så putter vi, og de tre forskellige kurver, det svarer til, at vi putter det på tre forskellige netværk med tre forskellige konnektiviteter. Så vi putter det på en konnektivitet 1000, 10 og 3. Kører en stor simulering med 1 million personer. Så den ene, der har hver person 1000, de møder, en anden, der har hver person 10, og den tredje har de 3. Og er 0 af 3 på den her sygdom. Og I kan se, at der stort set ikke er nogen forskel på fordelingen af, hvor mange man inficerer. Der er en lille smule, når man kommer ned på 3. Men 10, der gør det ingenting, fordi man løber aldrig ind i begrænsning. Man kan typisk kun smitte 3. Så hvis man møder 10, så kan man nok smitte 3 af dem her alligevel. Det er noget helt andet, når vi laver superspredning. Ups! Her. Det her er K lige med 1000, det her det er 10, og det her det er 3. Og der, det vil sige, at i det her tilfælde, selvfølgelig dem, der ikke smitter, de her 90%, der ikke smitter, eller sådan noget, de smitter ikke nogen. Men dem, der smitter meget, de kan ikke smitte 40, fordi nu er konnektiviteten 10. De kan godt smitte 20 en gang imellem, fordi det er en poissonfordeling, og der er en vis chance for at have mere længde end 10. Og hvis der kun er 3, jamen, så bliver det endnu mere begrænset. Så en simpel idé, vi begrænser bare konnektiviteten, og så begrænser vi maksimum. Og det kan man kvantificere sådan lidt mere, så man kan se her, der har vi K, som vi ved er 0,1, og herudaf, der har vi konnektiviteten af netværket, og så det sorte område, der stopper epidemien. Så man får et eller andet begrænset for, hvis vi siger, at det korter konnektiviteten til 10, jamen så går det ret godt ved 0,1, så har vi stort set stoppet epidemien. Og 10 er alligevel ret mange mennesker. For lov til at møde 10 gennem hele epidemien, det skulle gå fint. Det skulle stort set stoppe det. Budskabet er, og det vil være, her der itererer jeg det samme, jeg viser, hvordan epidemien kører. Så det er sådan en klassisk
løb, det var uden superspredning, det var epidemien med well mixed, og så henholdsvis 15 kontakter og 10 kontakter, og det samme, hvis jeg har superspredning. Og så med både 15 og 10, der stopper jeg, specielt 10 stopper jeg epidemien. Kommer ikke rigtig noget. Og det er endda lidt mere positivt, end som så, når man laver sådan en model, fordi det der med Ehlers-Reiner-netværk, og vi er connected til nogle personer, det er ofte, at de personer også er connected til hinanden. Og det vil sige, at der er en større tendens til, at hvis vi er superspreder, så er der større chance for, at vi saturerer vores netværk, så den spreder sig ikke så voldsomt. Og der har vi vist, der har vi sådan taget en alternativ fordeling af konnektivitet og antaget måske så lidt mere, også lidt mere af mitigationsagtigt, vi lockdown, og vi siger, okay, du må bare være sammen med din familie, og du må gå på arbejde. Så du har to grupper, du går til. Så der, og de så, hele din familie kender hinanden, og hele dit arbejde kender hinanden, og alle møder alle. Og så kan du stadigvæk variere konnektiviteten i de to, nu laver vi dem bare lige store her, for simplifikations skyld. Og så kører vi det samme, og så ser man, det sorte område, det flytter op. Og vi kan tillade os en meget større konnektivitet, hvis de grupper, vi færdes i, kender hinanden. Groft sagt kan vi tillade os en dobbelte konnektivitet. Måske endda lidt mere igen. Og det, der sker, det, der begrænser sygdommen, er, at når superspreaderen bliver inficeret i det netværk der, så sidder han måske, så er det måske ham der, ham her, han bliver inficeret. Jamen, så, nu er det hans tur til at inficere, men han bliver inficeret af den gule mand der i midten. Han bliver inficeret, jamen så bliver han inficeret i den ene halvdel af sit netværk. Det var der, den anden superspreder har været, og han har allerede satureret, de har alle sammen blevet inficeret i den halvdel, så han kan kun smitte den anden halvdel. Så vi har groft sagt halveret hans smittepotentiale ved at gøre det her, når man ser på det som en iterativ proces. Så det hjælper, at man kender hinanden. Grupper er ikke for stor størrelse, så kunne vi faktisk stoppe det. Det her alt sammen ved den gammeldags covid med en A0 på 3 og en K på 0,1. Den nye covid og den nye covid, tallene ændrer sig, men de blev værre. Støt og roligt. Og det er jo bare for at illustrere det igen. Det er fint nok. Men det er jo, hvad jeg lige har beskrevet. Vi puttede også lidt mere realisme ind. Det vil jeg ikke gøre så meget, men iterer samme besked. Man kunne godt forestille sig, at vi kunne godt tage forskellige størrelser af de her to netværk, og vi kan også forestille os, at vi møder nogen i bussen en gang imellem, og vi kan tildele forskellige tider og lave netværkene lidt større, lidt mere divergenser og forskellige. Hvad der sker i det her, når bare de her ikke er alt for store, det er, at der, hvor al smitten sker, det er der, hvor vi møder folk, som vi ikke møder til daglig, eller møder inden for en infektionsperiode. Så hvis vi ud over bare det sociale netværk også møder folk diffust, det kunne være den gamle tante, vi ser engang hver tredje uge, alle mulige, vi ser sjældnere end en infektionsperiode, de kommer over i den her gruppe her, og de bliver skadelige. Hvis den gruppe der er tilstrækkeligt random, så er det den gruppe, der driver smitten i samfundet. Og det er den, man skal begrænse, og det var så en yderligere begrundelse for, at man skulle sørge for at have maske på, når man møder mennesker, man ikke kender i øvrigt. Fordi man vil gerne mindske, hvad der sker i den gruppe, som er den farlige. Og så vil jeg måske forklare endnu en sjov lille ting, som det her giver anledning til, det vil jeg springe over. Det er af superspredning. Det vi så i den tidlige epidemi, det var, at byerne blev angrebet meget mere end landet. Det blev kvantificeret her. Der var nogen, der rubricerede USA i forskellige tætheder, og de så, at fra det, de starter på et eller andet tidspunkt, og så ser man, at dem, der har høj tæthed, de ryger jo meget højere op, end dem, der har lavere tæthed. Høj tæthed er mere udsat for smitte end lav tæthed. Heller ikke noget, der er specielt rigtigt for influenza. Så det er noget, der muligvis hænger sammen med superspredning. Vores idé var, at det hang sammen med superspredning. Og det er samme idé igen, som før. I stedet for at hvis vi forestiller, at du er en person i en by, og du vandrer et eller andet sted hen, jamen så møder du en ny person meget ofte. En person på landet er ikke mindre social end en person i byen,
Men han går typisk hen på det samme værtshus hver gang og møder de samme personer. Så han bruger den samme sociale tid, den samme antal links, altså linktid, men antallet af diversiteten af de personer, han møder, er meget mindre. Og så har vi groft sagt gået fra høj konnektivitet til lavere konnektivitet, og det gør det sværere for epidemien at sprede. Og det kunne vi selvfølgelig så simulere og godt gætte på nogle forskellige tætheder her, og se, at vi kunne få forskellige kurver, der sådan havde lidt at gøre med dataene, uden at vi havde enormt store detaljer i det om, hvor der er nogle parametre, man skal vælge. Men groft sagt, det der er ideen, og konsekvensen er, at din sociale konnektivitet på landet er mindre, og derfor spreder den. Hvis du er superspreder, så saturerer din spredning meget hurtigere, og så bliver ulykken ikke så stor. En lille sjov koriolis her i enden. Vi begyndte at tænke over hvad er nu? Nu er der også et evolutionspres på den her sygdom. Det kan betale sig at sprede hurtigere. Og hvad der viser sig, det er nok mest, at det kan betale sig. Selvfølgelig kan det betale sig at øge sig af noget. Hvis du er virus, så vil du gerne øge din smitte. Og en måde er, at du kan øge virusmængden. Men du kan også ændre din K, din superspredningsgrad. Så der er to parametre. Er det altid favorabelt at øge middel smitten for virusen. Men det er i almindelighed også favorabelt at mindske og øge K, det vil sige gøre den mindre superspredende. Det kunne vi, og det blev vi inspireret af, fordi at de her nye varianter, det er svært at sige, fordi de er mere inficerende. De er domineret af, at R har øget. Men hvis I tager den britiske variant, så er det her den britiske, og det er den klassiske. Den britiske og den klassiske. Det her, det er virusmængden i hos patienterne, i den der logaritmiske skala, som hedder CT. Det her, det er patienter med en masse virus, og de andre har mindre og mindre virus logaritmisk opad. Og det der, det er den nye britiske variant. Den har ikke den samme S-protein som den gamle. Og det er den gamle variant, og det man kan se, det er, at den ikke bare er median flyttet op, men halen dernede er meget tykkere, end den var der. Faktisk er den ikke halen i sig selv ikke flyttet væsentligt ned, men selv er blevet meget tykkere. Så K-værdien for den der, hvis vi kunne fitte det her med en gamma-funktion, faktisk, og den var faktisk ændret sig fra 0,1 til 0,2 i det her tilfælde. Så prøvede vi at putte det ind i bare en evolutionsmodel, hvor vi bliver den tilladet at mutere, K, holder R fast. Og det overordnede resultat er, at hvis vi kører i et urestrikeret samfund, uden nogen limits på konnektiviteten, jamen så udvikler K sig ikke. Så er der ikke noget problem. Men så snart vi putter en limit på kontakt ind, som vi gør i midten, vi siger, at vi ikke må møde mere end 10, så bliver det skide godt for undskyld, så bliver det godt for K og øser. Og det gør den så. Der bliver et evolutionært pres, fordi når K bliver større, så bliver den mere homogent spredende, og det gør, at der er flere, der kan smitte, og det er godt, når vi har puttet den der limit på 10, så vil det sige, at der er flere med den begrænsning, der kan smitte. Så der bliver et evolutionært pres på at gøre K større. Man kunne også have lavet en mitigation, hvor vi bare alle sammen social distancing, vi ikke ændrede antallet af mennesker, men hver gang vi mødte et menneske, så stod vi to meter længere væk fra vedkommende. I så tilfælde ville der stort set ikke ske noget ved K. Fordi der møder vi stadig det samme antal mennesker. Så K kunne godt have en betydning, hvis virusen i øvrigt kan lege med sin heterogenitet. Det ved jeg ikke, hvor rigtigt det er virusen, der leger med den, eller hvem der ellers leger med den. Men jeg vil lige summere her, før jeg så går til mine spekulationer om hvad der foregår inde i os. Hovedkonklusionen her er det der, at under coronaepidemien, så skulle vi sådan set bare blive vores venner. Og vi skulle ikke være så restrikeret som englænderne var, at man ikke engang måtte møde sin kæreste for den sags skyld. Man kunne godt tillade, at man møder måske 10 mennesker, hvis det bare er de samme 10 mennesker, man møder over en længere periode. Og en længere periode, måske defineret som 1 til 2 uger.
så vil jeg komme ind på sådan noget, vi spekulerer på nu i min gruppe. Og det er, at der er et åbent forskningsfelt her i, hvad sker der egentlig inde i os, når vi bliver inficeret af corona. Og det er der nogen, der har målt på. De der, det er virus load trajektorier, og de er ret rodet. Mange af dem starter først og så går bare ned, fordi man måler. Det er ret svært at finde målinger, hvor man måler før man bliver syg. Men der er nogen af dem. Men typisk så går de op, og så går de ned. Og de går hurtigere op, end de går ned. Det er der, de summerer det sådan op som denne her. Og det er der andre, der har gjort også. De går cirka 3 gange så hurtigt op, som de går ned. Virusluften. Og det piker sådan cirka 5 dage, efter man er man blevet inficeret. Så der er sådan en trajektorie at forholde sig til. Og der er en trajektorie, at den der trajektorie der, vi ved, at peak-værdien, den varierer en masse. Det var fra de her 2%, der står for 90% af virusluft, eller på maksdagen, så er det så 10%, der står for 90% af virusluft, hvis vi tog den dag ud. Den toppen varierer en masse. Måden, den går op og ned på, den varierer også en hel masse. Men vi kan prøve at starte med at tænke over, hvorfor går den op og ned? Og det har vi så prøvet ved at læse lidt litteratur om hvad der egentlig foregår inde i os, når vi bliver syge. Og der er forskellige, vi har forskellige forsvarsværker. Vi er alle sammen i det, man kalder innate immunsystem. Så vi snakker om det, der sker, de der før adaptive system. Det adaptive system starter med at blive trænet, men det tager altså 10 dage for, at der bliver trænet op. Så det, vi har ikke det til rådighed. Det, der sker, det er, at der er to branches af det her. Der er noget, der hedder NK-cells, som normalt killer-cells, som normalt er de hurtige. Tidsskalaen for dem er 24 timer. Så er der en tidsskalaen for macrophages, som er noget langsommere. Og de her to ting, de virkelig virker med hinanden via cytokines af forskellige slags. Og vi har prøvet at skrive nogle ligninger op, som har en lille smule rigtighed i sig. I hvert fald har de logikken rigtigt. Formen er vi stadig i tvivl om. Men hovedideen er, at virus inficerer celler, og den bliver bekæmpet, virusen den bliver slået ned, eller de inficerede celler bliver slået ned af NA, som er de aktive killer cells, og MA, som er de aktive macrophages. Så man forestiller sig, at virusen kommer ind i en del af din hals, og så begynder den at replicere, og så bliver der tilkaldt NK-cells og macrophages. Virusen her, coronavirus, den har et trick, og det er, at den prøver at destruere eller forhindre dine celler i at tilkalde NK-cellerne. Så det er en del af den grunden til, at den er så succesfuld. Så den forsinker vores NK-celler, og en del af signalet skal gå via den langsomme vej, som så kalder NK-cellerne, så der kommer sådan en forsinkelse der. Og det er en del af formentlig årsagen til, at den virker så ubehageligt godt. Så som fysikere, så synes vi, det er for kompliceret, så vi laver en simplere model. Fordi jeg kan ikke lide mange ligninger, jeg kan bedre lide få ligninger. Og når jeg alligevel ikke ved helt præcist, om mine ligninger er rigtige, så er det bedre at lave mindre af dem. Så her har vi reduceret det til 3 ligninger. Det er stadigvæk mere kompliceret end SIR. Vi vil gerne have bragt det ned på sådan SIR-niveau. Men SIR-modellerne, og det er der folk, der har lavet SIR-modeller for, hvad der foregår inde i kroppen, men de kan ikke være rigtige. Fordi SIR, det betyder, at man når saturering, når alle cellerne har været angrebet. Og vi er overhovedet ikke tæt på her, at alle cellerne i vores krop bliver angrebet. I hvert fald ikke for langt de fleste af os. Tingene saturerer, når immunsystemet er kommet op og kører ordentligt. Så det er sådan, som 3 ligninger ser ud med. Den logik, som vi har deroppe, det er sådan et slags lille netværksmotiv, hvor man kan sige, at virusen kalder på både NA-celler, killer cells og macrophages, og så kan man cutte det her link
for virus kalder RNA, og så får man en noget alvorligere forløb af sygdommen. Og det, der man viser på den øverste plot, det er mængden af virus som funktion af tid i dage. Og vi ved, at den øges med en faktor måske 10 i 8. eller sådan noget. 10 i 9, 10 i 10, et eller andet stort tal. Og hvis man cutter nogle flere læg, så bliver den endnu alvorligere. Og en hvilken som helst lille variation, fordi det her det er voldsomt eksponentielt, hvad der foregår her. En lille variation, den vil føre til store variationer i peak-værdien. En ting, vi fik ud af det her, det var også, at fordi at der er et samspil mellem killer-cells og macrophages, de kalder på hinanden. Så hvis man kommer over en vis styrke af den måde, de kalder på hinanden, den her, specielt den der beta 2, en eller anden måde, at killer-celler og macrophage, de kalder, hvis man går via macrophage, så kalder de på killer-cells, som kalder for via macrophage, så kommer der et positivt feedback, og så kommer man i en situation, hvor man kan få et eller andet immunrespons, der bliver voldsomt og giver måske cytokine storm. Og jeg tror måske ikke helt, det er den helt rigtige, men der er en typisk årsag til rigtig alvorlig patientforløb, det er cytokine storm. Men formentlig lidt senere, end hvad vi ser her. Så hvad jeg vil sige ved det her sidste, meget mere spekulative ting, som vi prøver at komme ind i, er, vi prøver at lære lidt om hvordan vi skal tænke over sådan nogle sygdomme som covid og en hel masse andre infektionssygdomme, hvor smitteperioden ligger inden for de her 10 dage, hvor det adaptive immunsystem ikke kommer ind. Vi skal prøve at forholde os til, på hvilken måde går det der, og der er det adaptive immunsystem, der er vigtigt. Vores fate of covid er selv med det her adaptive immunsystem. For eksempel er yngre mennesker, som jeg sagde allerede tidligere, de har et hurtigere adaptivt immunsystem end ældre mennesker. Og det er formentlig grunden til, at det gik, som det gik med covid, at det var meget aldersbestemt. Det er forskelligt for par andre sygdomme, hvor det adaptive kunne være vigtigere. Smallpox og Ebola, der er vi ude på 10 dage, før at symptomerne sætter ind. Så der kan adaptive være en vigtig del af det. Så det er jo et sjovt, når vi prøver at kigge på data, og ofte de data, man kan finde, er for mus, men mus er deceptive i denne her verden, fordi de er meget bedre end os. Når vi snakker om innate immunsystem, så når man opererer mus i laboratoriet, så behøver man ikke at give dem penicillin, fordi de kan godt klare infektioner med deres innate immunsystem. De har et super godt innate immunsystem, til gengæld er deres adaptive. De har ikke rigtig den tid, 10 dage for en mus er for lang tid, så de har puttet mere effort i det innate immunsystem. Og det er formentlig også et aspekt af, at når man ser på, hvor sygdommen kommer fra, så kommer de ofte fra rodents i almindelighed. Mus og flagermus og alt muligt af den størrelse. De er gode til at klare den slags sygdomme, og de er rigtig gode til at give den til os. Og det er i almindelighed, når man der har været en konference for nylig. Selvfølgelig snakker man nu om, hvor kommer den næste pandemi fra. Og hovedkonklusionen er den, det er nok på vores interface til rodents. Der er sådan den største kilde til sygdomme. Okay, så vil jeg bare sige tak til mine medarbejdere her. Lone, og her er mine andre venner her fra mit laboratorium, der har været, og vi har skrevet en hel masse om en hel masse forskellige ting i covid, så vi har haft det spændende med at undersøge forskellige aspekter af den her sygdom. Og så vil jeg bare tage spørgsmål.